Karsten. Nu sitter vi då i luften i Köpmanhavn för först för samman med Bayer. Ja. Hva gjør vi det? Venter. Venter, ja. Ja. Vi er lige kommet fra Færøerne og har kurs mod Kristiansand, Jeps. hvor vi har hørt rygter om, at der står en venlig norsk missionær klar med en elbil, som vi kan låne i weekenden. Ja. For vi er ude på et projekt. Ja. Det var godt. Det var ordentlig godt. Ja. Vi får sette opp en bil, og så får det køre hvert det en time. Ja, hvis der var meget myldretid, så blev det 2 timer, skrev han. Ja. Ja. Og så færer vi så vi færer til Sør-Norra, og det Vigeland. Vigeland. Ja. For der sker ting og sager i Vigeland, har vi hørt. Ja. Og det som vi forhåndene søtja, til det her en vetjeng, og det her rører dere hjertet, det en vetjeng. Ja. Det vil jeg vite. Det er det som vi drømmer om og bøyer om, det er en vetjeng. Og at det må komme til Færøerne også. Ja. Ja. Små at her vetjengene som vi søtja øyla små muligheter her, så enkelte personer, men her det nek folk som kommer sammen og møter hendene som ikke er hendt før. Ja. Vi håber jo, at vi i aften skal sidde til møde i Lindeneshallen sammen med måske 1400-1500 mennesker. Ja. Her som der bare kom og kvart. 10-15 stykker sidste år, ja. Ja. Kanskje sejtja, så det er nok så flott tal. Ja. Ja. Hvad kan vi få ud af det her? Jeg kan ikke få ut av det. Jeg husker bare som så at jeg færre bare såles mere. Og jeg har ikke sett meg nekkar forvantninger eller nekka. Jeg bare kom som mere. Ja. Jeg tror også, jeg har tænkt, at det er vigtigt, at vi bare kommer som på den ene side med forventning, men uden at forvente noget bestemt. Ja. Øyler forventninger har vi, men ikke kjørt nekka mindre av hva det skal forvente. Det er alt man bare komme ut av Ja. og opleve det. Er det ikke tit, at vi et eller andet sted går galt i vores gudsforhold, fordi vi har nogle bestemte forventninger til Gud, Jo. og hvad han skal gøre i mit liv nu? Ja. Ja. Jeg tror det her er ofte en god ikke slipper fram at arbeide vi okken. Ja. Så vi setter rammene opp, vi setter rammene opp 4 god. Ja. Låt oss ikke bare avskave hånden og fære her som man evner okken til, men vi lukker så vil jeg sette han sinne på plass ofte. Ja. Men Gud han virker gerne på en overraskende måde. Ja. Gerne på en lidt anden måde, end den vi forventer. Ja. Og så har vi måske bare lukket ham uden for vores lille hegn. Ja. Men alt godt har forventninger, og som missionærer, så man alltid har visioner. Ja. Man må atla nek og vilja nek, og atla du nek og færst. Så er god ut der. Men vi skal først evna god til Arne færst. Ja, men hver er han da? Han er færen her som folk vil ha færa fyrir sig steg. Så. Så om lidt, så skal vi på en bus, ser det ud til herude, der skal køres over til en flyver. Ja. Og så tager vi 5 kvarters flyvetur op nordpå, Ja. hvor vi forventer Ja. et eller andet Ja. vil ske. Jeg må sige, jeg er bare spændt til at gå med. Ja. Hvad henter her?
Amen. For Jesus har en plan. Halleluja. Amen. Så gå til korset. Der er det balsam å få. Nå. Ja. God morgen, Karsten. God morgen, Oliver. Her sitter David. Ja. Da finner jeg morgenmat. Og ja, solen akkurat nu er ikke noe sterk som vi være. Nu sætter vi lige kameraet her. Ja. Og så ikke for å glemme at jeg vet at det er morgenmaten. Du er færdig med kaffen? Ja, jeg får gjøre morgenkaffe. Jeg vet var litt nu ved morgenmaten. Ja. Så tok vi Rosenius fram. Bauchen er fra 1948, halvtid, eller 38, og lukka mye var her løy. Og det så ut som at det året som jeg skriver er akkurat lukka aktuelt enn. Ja. Det var en svøre. Det två jeg og det kan være til loiv, djeve loiv, jok svøre, eller kan være deg, djeve deg. Det var det første som stod i andakten. Ja. Det kostar lukka nek, båda veier. Hvis ikke tek vittøy, så er det deg. Tek du vittøy, så er det loiv. Amen. Amen. Og det er jo faktisk også det budskab, vi var sammen om i aftes. Ja, For nu var vi til vækkelsesmøde i Vieland. ja. Hvad fik du af det? Ja, det var størst opplevelse på den måten at det første vi så, det var nek folk som kom, det var nek folk, det var en stor høll. Det minner meg om hvis det stormøte er og høllen er ordentlig full. Til da øyne vikskift i æren. At det virker akkurat således at men det her, det er jo flere dager. Ja. Og det er vært i æren. Ja, det var 8. møderække i år, der er nu i den her weekend. Ja. Ja. Og bådskapen, først var det nekko sanker, og der var det gamle misjonsløen som vi kjenner fargen, samme lø, samme tekster, Ja. akkurat lesvær som var avkjent, men i samme stil. Akkurat sang solo, inn i midtelen, nekko felagssanker. Og så kom han ved en tale, enkelt, og det evnet ikke hånden, det var til at han løyte at han som var mister. Ja. Han har sat overskriften savnet. Savnet, ja. Ja. Mister. Du er savnet. Ja. Og så tok han som mynt, det som taler størst til han, det var skærbåten som akkurat ble vekk. Ja, den, hvad hedder den, Titan, der var væk her Ja, i den forrige uge her, og man ledte efter den ja, nede i nærheden af Titanic. ja. Ja. Og det taler jeg nekk til han, det er at to erst saknaver, vi løyte etter. Ja. Og så kom han inn Adam. Hva erst du, Adam? Ja. Ha? Dette gonger atter. Ja, det var simpelthen den første efterlysning i Bibelen. Det er Gud, der kommer ind i paradiset og siger, Adam, hvor er du? Ja. Som det første menneske. Longo her. Hva erst du? Ja. Ja. Det var godt møte. Og han var nekko forbeir var klarer. Og så 18 talene, så bjør det forbøn. Og så fører de kursen mena i høllene. Og det var nekk folk som kom forbøn. Ja. Ja. Mange kom for at bede, forbedt for helbredelse, sygdom. Flere kom for at bede til fornyelse i troen. Og nogle kom for at overgive deres liv til Jesus for allerførste gang. Ja. Ja. Det var et dejligt møde, vi var til i aften. Det var det. Og så 18, så kom vi inn her som vi bygger en sånn døylen plass her på. Det her ja, det var det som lydde som et paradis. Ja,
hvis man kan få lidt at smakke av tog, så er det lidt snakke tog, ja. Eller mæta. Vi sidder ved en lejrbygning, der tilhører Indre Missionsforbundet i Norge. Ja. De har været så venlige at være værter for os her. Så vi bor her, at vi har fået en bil stillet til rådighed af dem. Og det er jo fantastisk, det her. Ja. Det første som jeg sa bygningen her fra hesa skyen, ja. Det mente mig om jeg villa, men jeg halte det vi der for kjæleir. Jeg føler det som vi bygger en større villa. Pur og sammen. Ja. Og så kan vi sidde og spise morgenmad herude. Ja. Tror jeg snart, der kommer en ven op til dig, der gerne vil have noget mad. Jeg har några målar her på vi har haft vidjan av en brun og vin i morgon. Ja. Og det en donna. Ja. Det er rigtig hyggeligt, når den går rundt her. Alt vil jeg ha med. Ja. Ja. Men det som området vi mennesker, det er vi får det levande føyene, som er Jesus. Så vi kommer leva, evig og i alla æver. Ja. Ja. Men det der med kald fra Gud, hvordan er det i dag? Ja. Kalder Gud mennesker endnu? Ja. Det er evig som kan løtte vi. Men spørsmålet er hva vi gjør vitt. Om vi gjør det mulighet. Om vi gjør mulighet til å stekke av. Og møte gode. Eller om vi bare alle ganger får bo i. Kattelig av meg, men jeg sier Jesaja. At det året er at kattel av han, men jeg eller at jeg ikke får bo i. Som sangre sier, hikk opp, nevn vi Jesus. Han får bo i. Det er noe som hokser meg ofte at en dag, hvis du ikke gjør det til Jesus, så kommer det der støvende at han er forbo, at han er ferdig forbo i. Og hvordan kan du si det? Jo, det kan være søgnast for at jeg er litt oppatt. Jeg stekker en gang av. Han får forbo i. Hva er jeg nå? Jeg styrer mot Jesus. Han er også veldig ofte. Hva løtene han inn er, krøkt i øynene, og det er ikke mer sånn er. Ja, men så bi. Så han kalder. Ja. Han kalder til liv og til frelse. Ja. Men han kalder også til tjeneste. Det gjør han næsten, ja. Det gjør han. Ja. Det gjør han. Et land hvor ingen sykdom, sorg og tårer. Ei heller sult og vold og krig og død. Et sted hvor kærlighet og godhet råder. Ja, det er just hva himmelen er for meg. Der jubel sangen alltid høyt i toner. Fra skaven som er kledt i høytidsbord. Vi alle priser Jesus og forsoner. Ja, det er just hva himmelen er for meg. Og hvilken Ja. Jeg har fået kasket siden sidst. Ja. Lindesnes. Nå. Fyr! Har vi været i Lindesnes? Vi har simpelthen været helt ude at se fyret.
Ja. Det er en oplevelse. Det skal I bare gøre. Det sydligste punkt i Norge, så nu glæder vi os til, at der er vækkelse på Nordkap, og vi skal derop. Ja. Det, Så har vi strekt alt norra. så kan vi sætte kryds mere. Ja. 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 Men lige nu der er der altså Vigeland. Ja. Der er sket meget siden... Det er 6-27 timer siden, vi optog video sidst. Ja. Ja. Det virker ikke så længe siden, men her er hent nek. Der er godt nok sket meget. Ja. Det er pura sikkert. Så hadde du en andag sammen her, og du frie her på en, og hadde noen bønnerløte. Så sette dere i bilen, på gang til vattnet, og så fører vi et sovor, helt sår enda. Sora kappan. Lindesnes. Lindesnes, tror jeg, de siger. Ja. Fyr. Ja, Hvor der- tyskerne, de har lavet fæstningsanlæg nede i klippen under fyret. Ja. Man kan gå ind og se alt det der. Ja. Og de sælger en udmærket is på museet, der er lige neden for fyret. Det var så. Det er godt, når det er så varmt. Ja. Men det var egentlig noget helt andet, vi skulle snakke om, jo. Ja. Fordi det var jo ikke bare fornøjelse i går. Ja, det var en fornøjelse. Alt var en fornøjelse. Alt var en fornøjelse. Men Ja. vi var jo nødt til at være tilbage her kl. 16. Ja. Vet du hva atter da? Tror jeg at vet for iver omfjøren her som byggva. Ja. Her atla vet òsne vera vidt til nekka som var her. Her var Daubrun fjør. Det var der. Ja. Arthur Robertsen, som er den prædikant, der står for alle møderne her. Ja. Han døbte 7 Ja. voksne i går. Ja. Ude i fjorden, elven, hvad det egentlig er, det Ja. hedder herude. Der var en santer. Ja. Det var så ut. Ja. Så stod folk ved kajen her og hugde at og så blev sunnet hver efter og for ut så blev sunnet. Den samme sangen ble dist opp at han er flere vers. Hvis jeg minns rett så er han alltid 621 i kjønnsbøysen. Etla 620. Det må vi finde ud af. Hvor- Vi smider det på tekst her. Kom i herras vinkær. Den den, sung ja. han, ja. Det er derfor, den virkede så bekendt, ja. Ja, så sunket han så det var kommet ut. Så stegget det alt av nye lei eller vers, og stod det ujatter. Så han er så mye drikkvar at han ble ikke sunnet more enn tverfner på sema, men det var så, det dodde han så vel, at kanskje er det sanger til bruker. Ja. Ut og høv. Det kunne det være. Og vi havde faktisk fået lov til i går at filme. Ja, Så vi har... Man må ikke filme inden, eller streame, sende fra møderne i Vigelandhallen, fordi at det... Der sker en hel masse derinde, hvor folk de skal have lov til at være åben om sig selv, når man er til forbøn, bliver helbredt, hvad der sker. Det er en privat ting for dem, som er der. Men de kunne alligevel ikke stå for sådan en tog fra Færøerne. nej, Nej, så vi fik lov det var faktisk løg. Ja. Ja. til at filme lidt. Ja. Og det er de klip, I kan se i løbet af den her udsendelse. Det er altså noget, som vi har fået særligt tilladelse til at filme. Ja. Dåben derimod, den måtte alle filme. Ja, Ja. måtte gjerne filme han og taka mynter, og her var nek mynter til framme. Og Så derfor kan vi altså også lige nu vise jer, hvordan det foregik. Jeg synes lige, her der smider vi lige et klip ind, så prøv at se med her. ja. På vår Herre Jesu Kristi befaling og på din egen tro og bekjennelse, døpe deg i Faderens, Sønnens og den hellige ånds navn. Oppreist med Kristus for å leve det nye livet sammen med ham. Ett så ett som man sa i snir. Jesus som blev döpt. Det var ung människa. Och så var det en mamma till en här. Ja. Så var mer kanske av munnen aldrig eller så löjs. Ja. Vi vil ikke sige gammel. Det vill säga mer ung. Ja, mellemrum. Ja, den er god. Ja, så är det synd på väg. Jag synd himmet och så. Ja. Men ett som man märker.
det som er gledelig, det er god at jeg gleder seg over, til det hese menneskene. De går så litt Jesus. Ja. Og på den måten at de tjener Jesus. Det virker så at de spekler at de vil ikke være aktiv for Jesus. Men det går så litt til. Det var størst. Og vi så vittnesbord Østene av møtene Ja. her og i. Blandt andet fra nogle af dem, der blev døbt. Så i hvert fald en pige, der blev døbt i går, som... Ja, og her kom en maver fram, presterer sine familie. Ja. Her så man tydelig som det skriver, at hustøtt skal Østene være frelst. Ja. Her står familien alt frelst der. Maver var kanskje Fantastisk. Maver var det første som kom vi. Ja. Og så ble sonen forvitten, han kom og møte, han kom til omvende seg. Ja. Men han sier jo pappan ikke det for mamman. Men det var ikke mamma kom ble frelst søttene. Ja. Og så systeren Østene. Så ja, det var et var- opplevelse. Ja. Det jeg tænkte på i går, det var jo, at var det dejligt at se de her, der er kommet til tro, eller blevet fornyet i troen, Ja. og som har brug for på en eller anden måde at bekende det. Ja. Ja. Og der tænker jeg så, hvad gør vi egentlig? Altså, hvis nu man, som vi synes, at dåb det er noget, der sker én gang, Ja. hvor det egentlig er Gud, der handler ind i mit liv. Ja. Men nu kommer vi i den her situation, og jeg har brug for at sige til Gud, Gud, jeg vil simpelthen gerne tage imod den gave, du har givet mig. Ja. Jeg har levet væk fra den noget tid. Jeg har glemt, hvad det er for en gave, jeg har fået i dåben. Ja. Men nu vil jeg gerne tage imod den igen. Ja. Der mangler vi måske lidt. Vi har konfirmationen. Ja. Skulle man... Ja. Det er jo ikke hoks om det her. Ja. Hvis det nu er det en som er med i badnadøpet, og han døper som voksne, han kan også felle fra. Ja, Og har glemt alt med det. Skal han så for døpe seg etter, det er der nogen, der gør. så er han ganske, ja, så er han ganske vanvist. Så døpen er fikk. Men det giver jo så også mening, hvis det er mennesket, der handler i dåben. Ja. Men hvis vi antager, at det er Gud, der handler i dåben, Ja. så er Guds gerning, den står der stadigvæk. Ja. Uagtet af, hvordan jeg opfører mig. Ja. Som det sen skriver, at trygg og døper frelsa. Han som tror og vil døpter, han skal være frelster. Men den som ikke tror, skal være dømter. Hese tingene høyre av løsende sammen. Ja. Hvis du er døpter som bad, og kommer til frelse, så sier mitt vedkommende, jeg har frivet det. Og er du ikke døpter, så vil jeg si vet deg, lær det døpe. Så jeg sier, takk imot deg. Men hvis du er døbt, Ja, så tænker jeg jo, at der kan stadig være brug for et eller andet her. ja, Der kunne jeg jo godt tænke mig måske, at vi overvejede, om man kan lave en form for ritual, hvor vi også giver den nyomvendte mulighed for at bekende sin tro ja, for Gud og bekræfte. ja. En form for voksen konfirmation, eller... Ja. Kanskje også et annet som er kanskje tøtning, som kanskje ikke fortrykker sånn jeg, og kanskje særlig til møter. Det er til hva inneholder sakramentene. Ja. At folk kanskje tykta til som hva inneholder sakramentene. La meg handle på det, ja. Det er Guds ord som handler. Det er Guds ord som virker. Ta i tætje i møte handlingsene. Ja. Eller Dåben og nadveren. ja, allt det. Kanskje synd mer lærer skulle komme inn, eller undervisning, eller en informasjon på. Tog at en vekking virker såles for meg, det er som en tjon, at forelske seg. Men det tog færen, så er forelskes livet. Hva er det så? Og hvis man også har kærløyga, så sørger vi hva er kærløyga, det forelskes i livet. Det sitter etter her, det er spekler hva kærløyga er. Det ser man jo når vekking, hvis en vekking er. Det er en sånn rusor, han vil ikke beverande alle tøyene. Han hæser det av, og kommer at hva søttene. Hva hender så at han? Der skal arbejdes for kærligheden. Det skal Ja. det. Det sagde ham faren i øvrigt også i går. Ja, Han tog et bibelvers frem. ja,
bed, så skal der give. Hvis jeg søg, så skal I finde. Bank på, Ja. så skal det åbnes op for jer. Der var den. Matteus 6. Ja, det var den, han havde fremme, ikke? Ja. Og hvad siger han så? Ja. Der er en, der er aktiv i det her. Ja. Amen. Faktisk 2. Ja. Ja. Der er en, der beder. Der er en, der søger. Der er en, der banker på. Ja. Og så skal der åbnes op for dig. Ja. For kærligheden, den skal der arbejdes for, Ja. når den skal bestå. Så det var også en påmindelse til os om at leve sammen med Jesus i dagligdagen. Altså at søge ham hver dag. Ja. Det synes jeg var en vigtig pointe for ham i går at tage med. Ja. Og nævner det, så passer den i andakten vi hadde av Rosenius. Ja. Ta du ikke møter, så må du fære til verska. Hvis du ikke fære til verska, bare deg møter ikke fære til verska, så er det som en som stender utenfor det. Det er ikke nøyet til at søke Kristus. Han vil hava det i gang. Ja. Ja. Nu er det blevet søndag eftermiddag. Ja. Jeg ved faktisk ikke, om vi når at få lavet afsnit mere. Fordi nu får vi lidt presset program her de næste timer. Ja. Om lidt, der skal vi være i Vilandshallen eller det hedder den ikke, Lindesnæshallen. Ja. Og det er med at komme i god tid. I går, der var vi der 50 minutter før tid. Ja. Så vi fik en sædeplads Det var næsten fuldt. helt ude i den ene side. Ja. Der lykkedes det faktisk at komme ned og sidde. Men i dag, der vil vi prøve at se, om vi kan få en lidt bedre plads. Ja. Så vi må komme tidligere. Ja. Og så kan vi også måske få reserveret pladserne, og så gå ind i hallen ved siden af. Ja, Hvor der, bønnermøte. der er bedemøde kl. 18 derinde. Her er det. Som frie fra syndens tvang. Syng, ja, syng evangeliet, og hver eneste sjæl på vor Vi ved, at Jesus kommer snart igen, og så gælder det om at have fået en plads på toget i tide, som nogen siger, inden at det er for sent. Og den lektie er der åbenbart mange, der kender her i Vigeland. I hvert fald så er der nu 2 timer til mødestart, og der er allerede mange, der står uden for døren her og venter på, at den går op om et lille øjeblik. Så går kampen om pladserne i gang. I himlen der er der masser af pladser, så man behøver ikke stå i kø for at komme ind. Du kan bare gå ind. Men det er vigtigt, at du kommer til tiden. Hvis ikke du gør, så bliver døren lukket igen. Ligesom her. Hvis du kommer for sent i aften, hvis ikke du har fået en plads, jamen så bliver den en stor plads udenfor, ude på græsplænen. Det er lidt ærgerligt, for det der sker indenfor, det er godt. Er der nogle andre? Er der ledige pladser her? Der er flere ledige pladser her nede. Da kan mødeværterne ta inn 3-4 stykker og komme ut til kanten her. Syng om den evige glæde, som venter i fredens hav. Syng, ja, syng evangeliet, for hver eneste sjæl på vor jord. Syng for enhver, som vil høre det salige livets ord. Det er mange personer som har vært her på mødene, vittner frimodig om at Jesus har rørt med dem. Fantastisk. Tror du det du tror på? Du som ber for ditt barn, dine kjære, er i forbønn fra år og til år. Om du tålmodens lekse må lære, vet du hva det står? Himmelens bønnesvar. En gang du får. Hold ut. Fortsett å be. Jeg er selv et bønnebarn. Jeg kan se tilbake på mitt liv som at Jesus har stemplet meg
i noen veivalg jeg har tatt. At Jesus har holdt sin hånd over mitt liv. Jeg tror det er bønn. Bønnebarna skal hjem. Amen. Der jubelsangen alltid høylytt toner, fra skaren som kledt i høytidsstund. Vi alle priser Jesus og forsoner. Ja, det just hva himmelen for deg. Meget Oliver. Ja. Ja. Vi er derhen, hvor vi skal til ned af Forklarelsens bjerg. Ja. For det har godt nok været en oplevelse, det her. Det er det. Det er det. Vi er akkurat kommet ut fra møttsalen, og der er her vi kom og sette bilen, og det var nesten 2 timer av møtet byrja, ja. Ja. Og her byrja langt å fylla, så her er lengt fra, det byrja bare i avstand. Her var bare alt fullt av bilen, høtlen var fullt, så østen var fullt litt her, men nu har det tykt en høtla av tre, inni i så store husene. Ja, vi ved ikke, hvor mange der har været i aften, men 1600 er i hvert fald ikke overdrevet. Nej. Om det også har været flere end det tror jeg faktisk. Og her strømmer av der så bare så inn at de måtte bare lukka høtlene. Ja, det er aldri størst opplevelse, og for mitt personlige kveld, det var størst, øyla størst. Ja. Det var det, og jeg var nekve avskar av andanen, sangren, til sangren vi kjenner, til sangren som ganger atter fra henne kvelden nøysene, og akkurat sang, takket av solo, og alt som rørte folkene nek. Det var lille jenta som får synge. Ja. Og hun elsker å synge. Ja. Og så sang hun, og sangen var ikke listeren, han hjalp henne, de bare sang. Og ja, vi så nek tar renna scenen, selv var jeg også avvarkere av det, og folk som holdt. Ja. Og til at kunne bruke såleis, kunne bruke alt og i Guds rike. Ja. Kunne bruke det bedre eller ikke bedre, Ja. så kunne det brukes. Altså, vi må sige, at aften begyndte ret stærkt for os, fordi vi valgte at tage til bedemøde. Hver aften der er der bedemøde en time før mødet begynder. Ja. Og vi blev lige opholdt lidt på vejen af en mand, og så det gjorde, vi kom få minutter for sent til bedemødet. Ja. Og så gik vi ind i noget, som var overraskende. Ja. Det må vi sige. Ja. Fordi de havde et særligt bedeemne i aften. Og vi ved ikke helt, hvorfor de havde det bedeemne. Nej, det ved vi ikke. Men alle de her cirkler, der var dannet rundt omkring, der var en 12-15 personer cirka i hver cirkel. Og vi får kvarsvin. Ja, vi var i hver vores cirkel. Ja. Men jeg kunne også høre, hvad de bad om i nabocirklerne. Og de bad om det samme alle sammen. Alt var det samme, ja. Og det har noget med jer at gøre. De bad simpelthen om. Jeg bor for Førjun. Det gjorde de. Ja, det gjør det. Virkelig, virkelig meget. Ja. Og Lang tid. ja, det bor kraftigt. Det bor kraftigt for Førjun landet. Ja. Vet var midten her. Det kjenner noen ikke. Nej. Nei. Og så bor det videre, og i ringen til okken, så spurte de Østene om ikke var for Førjun, sier jo. Kjallur bei Østene. Og jeg spurte bare om kunne be for skolen. Det gjør de lettere. Endelig han. Og så samlet seg rundt om, og bo av kraft. Ja. Vi måtte vite hva enda Førjun Østene. Ja. De vil så gerne have vækkelse på Færøerne, Ja. og det er en hjertesag, vi deler. Ja. Så det er nekket at de Østene brenner for, det er at de ikke vet ikke Førjun. Man har kommet ind der og mærker hele det der store bedemøde på Vigeland. De brugte 10 minutter kvarter på at bede om vækkelse på Færøerne, før de gik i gang med at bede for aftensmøde. Ja. Det var en stærk oplevelse. Det var det. Ja. Amen. Og så var vi så til møde bagefter. Hvad talte han om? Han var i hvert fald inde på noget med lydighed mod, hvis Helligånden giver dig et tip, så skal du adlyde det. Ja. Ja. Trygg var det du trus da. Ja. Ja. Der kommer flere fra etter da. Ja. Trygg var det du trus da. Eller trus da at det som du trus da. Det var faktisk høyhushavden. Og mens vi stod her og sat op til den her optagelse, der kom der faktisk en dame forbi, der havde fået fat i det budskab. Ja. Ja.
Ja. For hun havde en idé om, at hun skulle bede for mennesker i aften. Ja. Og hun havde tilbudt sig som forbeder, men de havde rigtig mange på forhånd og havde ikke brug for hende til det. Ja. Men da hun gik ud fra hallen, så fik hun den tanke, ham skal jeg bede for. Ja. Og så gik hun hen og gjorde det. Ja. Og det er det, som han talte om i aften. Ja. At når vi får den der tanke om at gå hen og være noget for en anden, så skal vi adlyde den. Vi skal ikke bare sige, ej, det er måske ikke mig, og det er der en anden, der er bedre til, der er nogen, der har mere styr på verden, end jeg har. Men vi skal handle på det, ånden siger til os. Amen. Amen. Så Tak, jo, boskap. det var det. Ja. Altså, vi står lidt og slåsser med insekter her. Ja, nek mucha bedre Det kan godt være, det er godt, vi skal hjem her. Men hvis du også om det, her standa du og strøyer så mucha bedre. Ja. Men det er nek anna kommer någon. Ta skulle du også strøya, så vi tar det fast til Jesus. Og det er imest anna leber akon. Så lett det bare færa, det er smått røyer. Så Jesus er stor. Amen. Så Vi skulle måske lige tale lidt om det der tungetale. ja, Fordi det er jo noget, vi har oplevet flere gange i løbet af weekenden. ja. Både i Kyrkjen i det, ja, ja. og i hallen. Og så i høtten her. Ja. Og i kyrkjen der, det gikk han løtta, så kom han med op. Og det kom. Der var en mand, der havde, som jeg forstår det, så var en mand, der er kommet op og har sagt til Ja, så mødeledelsen, at han havde en tungetale, han skulle komme med. og kona kom på lægen ud. Ja. Ja. Efter at have ventet lidt, fordi der var egentlig ikke, der var ikke Det gikk han de løtta. havde ikke en fast tolk. Det gikk han løtta. Ja. Og så kom han opp. Ja. Ja. Og det bor jeg. At her er det vera, at her er det her, at lufta det gode, Ja. vera alltid klarer, og tjena gode. Ja. Kanskje hever hun boja, vi har fått det for boi, men gode vil ha det gjørst det. Det bådskap blir just ut. Det er nemlig det. Ja. Tungetalen får ekstra meget værdi, hvis den bliver udlagt. Ja. Og i en menighedsforsamling, det er faktisk en forskrift, vi har i Bibelen også, at så skal den udlægges. Ja. Og det var de også meget opmærksom på her på møderne, hvor der så faktisk er en, der har den nådegave at tolke tungetale, som sidder op på forstrækker. Hvis nogen begynder at tale i tunger nede i hallen, så går han op på scenen og tolker den. Og så var det kveld, det var tvær tungtaler kveld. Men noget jeg sad og tænkte på derinde, det er, mange stræber efter tungetalens nådegave, Ja. og det er godt. Ja. Men hvor er det vigtigt, at der er folk, der stræber efter tolkningen, udlægningens nådegave, ikke? Ja. Det var altså i kirken, der måtte vi jo faktisk sidde og vente så lang tid, at mødelederen til gudstjenesten rejste sig op og sagde, at der må jo være en eller anden, der har tolkningen. Ja. Så vi venter lidt endnu. Så satte han sig ned. Og så var der en lille ældre dame, som rejste sig op og kom og tolkede den her tungetale. Og det var så spontant. Ja. Mitt under godt sannast. Ja. Så kommer han op. Og det er fint at møde, og også den måde, de håndterer det på. Ja. Det kunne jeg rigtig godt lide. Vi læser jo om tungtaler. Ja, Og det er også godt Han taler i at tunger. opleve det, ja. Det er det. så fin måde, de brugte det på til mødet her. Ja. Men altså, nu er det jo tid til at komme ned ad bjerget igen. Ja. I morgen så går turen hjem. Ja. Måske. Efter planen. Ja, efter planen. Ja. Ja. Der er noget med vejrudsigt, der siger tordenvejr i morgen tidlig over Kristiansand. Så vi ser lige om flyveren den flyver. Om Herre vil leva. Så lander vi på Færøerne en gang i morgen. Det vi kommer hjem med herfra, Ja. det må være en brændende trang til at se det samme ske på Ja. Færøerne. Ja. Hvad skal der til for at det sker? Det er bare godt som vet. Ja. Hvis vi vet ikke gjør arbeid som er sendt til, så hender det ikke. Det er godt at bruge arbeidsmænd. Det de fremhæver her, det er i hvert fald, at det her det er resultatet af mange års bøn og længsel. Bøn, så er det jo det aller viktigste uisen her. Det aller vigtigste er bøn. Så det vil vi faktisk gerne slutte af med at sige til jer. Ja. Bed for vækkelse på Færøerne. Ja. Bed sammen med de her mange mennesker, der har været her i aften i Vigeland, der har bedt for Færøerne. Det er... Der skal ske noget nu. Og Vores land trænger til og frisk liv.
Og det er ikke områdende at du kjenner hva du blir sammen i. Så du har godt kjenner systen som har sammen, at du blir. Ikke det områdende at du kjenner personen blir, men du er vi bønn, fællagsbønn. Og når du så får svar, mens du beder, så kan det være, at Gud siger en eller anden lille ting til dig. Ja. Ved du hvad? Jeg synes, du skal gøre sådan. Så gå ud og gør det. Også selvom du synes, det lyder åndssvagt. Men hvis Gud taler til dig, så gør det. Amen. Så bed Ja. og tag et skridt i tro. Lægselen er i bønnen. Ja. Ja. Og lægselen himmelen er Jesus Kristus. Utan ham er du fortabt. Ja. Amen. Amen. Tak fordi I lyttede med til den her udsendelse. Jeg håber, I har fundet det interessant og fået et lille indblik i, hvad vi har fået ud af at være på møde her i Vigeland. Vi har i hvert fald været glade for det, og vi glæder os til, at vi skal opleve det samme på Færøerne. Amen. Amen. Da lykker